Mine damer og herrer, velkommen til. Mit navn er Brian Lykke. Jeg er urredaktør hos Euroman. Og vi er hos Klarlund i det dybeste København K. I dag skal vi snakke med en, tør jeg godt sige, legendarisk skuespiller, nemlig Allan Olsen. Ja. Velkommen til, Allan. Tak skal du have, Brian. Og i huset er også Mads Andersen. Han er glashytteambassadør hos Klarlund her i Østergade. Vi skal snakke meget om Allans samling, og vi skal hele tiden bare hygge os. Og det er jeg sikker på, at vi kommer til. Det er jeg også sikker på, at du kommer til. Hej med jer, og velkommen til Watch Me. Mit navn er Brian Lykke, og her sidder ingen ringere end Allan Olsen og Mads Andersen. Velkommen til de herrer. Tak, Mads, tak. Du er glashytteambassadør her hos Klarlund. Det er jeg. Og Allan Olsen, du er Allan. Jeg er bare Allan. Og jeg er simpelthen så glad og stolt over, at du gider være med her. Tak fordi jeg måtte komme, Brian. Jeg har jo, jeg har fulgt dig i mange, mange år. Det er vi mange danskere, der har. Så det er så dejligt, at jeg fandt ud af, at du også er ur. Jeg er vild med ur. Nerd. Ja, det kan man godt sige. Vi mødtes jo faktisk herinde, Klarlund, til en aften, hvor vi havde sådan en masterclass, som det hedder. Det er rigtigt. Og jeg lurede, hvad du havde på hånden. Ja, prøv lige at fortælle det. Ja, det er jo helt. Altså, jeg kiggede lidt, og så kunne jeg jo se, at du havde et meget specielt ur, et glashytte, sportsur. Og, kom op der. Så tænkte jeg, må jeg lige se det, og så tænkte jeg, det undersparker mig smukt, det der ur. Også fordi jeg kan godt lide vintage ur, jeg kan godt lide, at det, når det går tilbage i historien og sådan noget. Så fandt jeg ud af, at det er fra 69, eller en kopi af en 69 ur, og super fint. Det er super fint. Så tænkte jeg, at det må jeg også have. Så du har det, men Brian, jeg har det også. Og det er jeg meget stolt over, meget glad for, at jeg simpelthen er inspireret Allan til at købe det her. Men jeg er blevet skuffet. Ja. Fordi jeg troede, vi havde det samme ur. Men du overgår mig lige en lille smule. Fordi det ur, du har, det er jo den der limit edition. Du skal altid lige brillere. Limit edition 69 eksemplarer. Ja, altså 67, det der... 69 eksemplarer. Det der historie, det er jo, som Allan siger, en re-edition af CQ. Og Q står i øvrigt for quality. Quality? Ja. C står for hav. Ja. Men det blev lavet det oprindeligt i 1969. Og derfor så hedder det her CQ 1969, det her limiteret udgave, som er lavet i 69 styk på grund af 1969. Jeg ser det i en anmeldelse på YouTube, før det overhovedet den er også, kommer ja, i butikkerne. Det er rigtigt. Jeg tror, det hedder Watch Advisor, mm-hmm, tror jeg måske, det hedder, med en østriger, som siger, this watch is so cool. og det synes jeg også, det ser ud til at være. Så jeg ringede... faktisk ned på Vesterbrogade til Martin, mm-hmm, hos Klarlund, og så sagde jeg, hvis I får det der ur, specielt i den limiterede, så er det mit. Ja. Og så gik det nogle måneder, og så ringede han simpelthen, og så var det der. Ja. Så det er rigtigt, det er den lille forskel, men hvis vi prøver at se det her også. Og jeg ringede ned lige efter, du havde været og sagt, det Brian køber, visk lige mig i øret, så køber jeg det samme. Hvad end han køber. Ja. Men hvis vi lige prøver at se her, kan jeg se her, der er så lidt forskel. Se, den lille forskel. Altså hvis vi til lytterne skal sige, så er det jo en klassisk diver, også med gummirem. Med gummirem, nemlig. Hvad er det, vi kalder den her gummirem? Det glemte nu. Den hedder Tropic. Der var den. Det er rigtigt. Og den lille forskel, det er jo simpelthen, altså den oprindelige havde faktisk de her viser, jeg kan selvfølgelig tælle til lytterne, de er altså sådan grønlig lumen farve, modsat den cremefarvede timeindex, ja. Og så har vi jo en klassisk dykkerkrans, hvor man kan dreje på den. Ja, ja. Nej, det lyder så lækkert, ikke? Jo. Ja. Og sort skive, og altså... Så forskellen på de to, det er selvfølgelig Limited Edition, 69 eksemplar, på grund af den lavede 69, og så din viser anderledes end min. Ja, nemlig. Og så står der faktisk en lille smule anderledes tekst nede ved klokken 6. Nå. På din står der glashytte, ISA, og når der står det, det skal der faktisk stå, hvis det er lavet, fordi det betyder i Sachsen. Så der er flere glashytte i Tyskland. Mm-hmm. Men i min står der, som der gjorde på den originale, ja, det gør 25 Ico. Rubins, ja. Og så står der shockproof. De er også shockproof, bare roligt. Åh, du fører allerede. Det er godt, Brian. Ja, men godt dejlige ure. Men det, der altid glæder mig, det er, at fordi ure, du kan jo finde et ur til 200 kroner, som er smukt og yes, sjovt. Og som, altså det er meget for øjet. Så jeg bliver altid så glad, når jeg vælger et eller andet.
og så folk siger, nej, hvor er det flot, eller der er andre, der har det, så tænker jeg, så kan det ikke være helt åndssvagt. Altså, det er sjovt, når andre synes også, at det er fint. Ikke? Ja. Men helt simpelthen, jeg er meget, meget glad for det her. Vi kan jo lige spille bolden over til Mads. Det var ikke helt forkert, det jeg sagde her om CQ og glashytte, vel? Overhovedet ikke. Altså, de er jo meget, meget glade for at bruge det her German Engineering-udtryk, fordi at de har med tyske biler, at det bare er høj kvalitet, og det kan tåle sin tæsk. Ja. Og det får du i CQ, men du får også i alt det andet, de nu producerer. Og det ligger de rigtig meget vægt på. At det er pæne ure og eksklusive ure, men som du kan bruge til hverdag. Og ikke skal tænke over, at der kommer en dyr regning i den anden ende, når du har været ude og bade med det, eller hvad det nu skulle være. Fordi det er lavet til at blive brugt. Ja. Når vi nu snakker CQ, så ved jeg, at du har taget en bror, en søster med til de her to, som er 39 mm, skal jeg jo lige huske at sige. Men der er en lidt større udgave, du sidder med der. Ja, den her, det er jo den nye i den grønne CQ, de har lavet i 43 mm. Og det er deres med panoramadate. Eller han river den til sig med det samme, skal ja, vi kigge her. Det, den er hammer, du endelig. Kan du lige fortælle om panoramadate der? Jo, det er jo den her store dato. De har to datohjul i stedet for det enkelt. Og det gør jo bare, at den er enormt let læselig. Og en lille detalje, det er også, at den rent faktisk er plan. Og i stedet for, at der er nogle mærker, der også har de her panoramadates, hvor der er en lille smule niveauforskel. Og det viser bare også lidt, hvor meget glashytte går op i de her meget små detaljer, som nogle underørter, og især urmager, er rigtig glade for. Det er bare fantastisk. må jeg prøve at se ud af Mads her, fordi det er jo noget mere bulky. Det er noget mere til stede end vores udgave her, ikke? Altså bare på grund af størrelsen simpelthen. Ja. Og så har den jo det, som jeg personligt synes er en lille smule, skal vi kalde det, kontroversielt med et dykkerur, altså med åben bagkasse. Ja. Og det er jo, ja. Jamen, altså, vi kan jo starte helt tilbage fra med dykkerur med dato. Hvad fanden, altså? Hvad skal du bruge en dato til i en dykkerur? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Hvor mange dage har jeg været hernede? Jamen, præcis. men enorm lækker gummirem, synes jeg også. Altså, det er sådan noget, jeg har jo før i tiden, altså tænker jeg skal aldrig have et ur med gummirem, men altså, når de er lavet på den her måde, det er virkelig noget, man kan mærke holder. Jeg har kassen der, så jeg kan vise den åben kasse bag. Det er meget flot. Ja, meget smukt. Så man kan se urværket, det er et fantastisk flot. Ja. Og så med Svanen. Nick og hvad de ellers kalder det, og deres glashyttegraveringer, og jamen, altså, der er så mange detaljer i de her uger, som bare er fantastiske. Du har også et par andre, altså Allan har jo været så sød at tage lidt af hans samling med her, og du har et par vintage Submariner her, vil du ikke lige vise os dem, inden vi går, nu tager den lidt bagvendt i forhold til, hvad vi snakker om, inden vi tænder for mikrofonen, fordi vi jo egentlig gerne starte med starten hos dig, men den vender vi lige tilbage til, for nu vil vi lige snakke med dykkere. De to Submariner der, hvad kan du prøve at forklare lidt om dem? Det her, det er Sea Dweller. Nå, det er en Sea Dweller. Fra 85. Og det vil sige, at den er også lidt sjov, fordi den kan gå lidt længere ned, den kan gå lidt dybere ned. Jeg er ikke så nørdet i det, men den har den der gasudligning, når der, når der trykket kommer, så kommer der noget ind i uret, og så bliver det udlignet ved det her gas her. Heliumventil. Heliumventil, det er rigtigt. Jeg synes, det er meget smukt, fordi igen, man kan godt få med hvad hedder den der? Kyklop. Yes. Datoen der, er. Ja, og den her uden, det ligger det inde i, det synes jeg gør det meget, meget smukt. Det er meget, meget dejligt, og jeg er meget, meget glad for det. Og jeg har købt det for en hel del år siden, og der er det, der hedder fuld set. Det vil sige, jeg har alle papirerne og... Det gør det lidt sjovere at købe et vintage-ur, ikke? Det er meget, meget, meget lækkert. Og det her er også fantastisk. Måske endnu mere fantastisk, fordi det er meget patineret. Men det er en Submariner, ikke? Det er en Submariner, og det er den rigtige, for der er ikke dato på. Så det er et rigtigt dykkerur, det her. Og det er fra 96, og skiven er patineret, og... eller kransen er patineret, skiven er patineret, og der er lang på her. Ja, dive extensions. Ja, så man kan tage den ind over dykkerdragten, så bliver den lang. Så jeg synes, det her er... Nå, længden har en extension der, så du kan få den ud over dragten, ja. Så det her, det er et meget, meget lækkert ur, som jeg er meget, meget glad for.
som er meget svært at få fat i. Fordi det må vi sige. Det, prøv at se det her. Det er, altså det har jo, altså kalder man den her krans, den her, det er jo... Det er et ghost. Ghost-agtigt, det ikke? Den ser jo nærmest lyseblå ud nu, ja, ikke? Ja, det er det, der er smukt. Den og den har vel, altså den er vel sort oprindeligt. Ja, den. Altså man tænker jo, at den har været blå, ikke? Jo, fuldstændig korrekt. Ja. Og det er jo det, der du når du opnår du aldrig i dag med en moderne submariner, fordi den er keramisk lunette. Ja. Det er nemlig det, der er i det. Ikke? Den får ikke den patinering, de nu har fået, fordi at det er keramisk. Men, men altså også bare alene, altså det er klassisk submariner, kære lytter, som ikke kan se med, med det her ghost-agtige, sådan lidt udvisket nærmest patinering af kransen, og så en... Altså, jeg ved ikke, hvad du vil kalde det, Allan, den skive, hvad der, eller var det... Jamen, den har fået noget fugt en gang, og så er den blevet patineret på den der måde med lidt perleagtige ting, når man går helt tæt på. Umiddelbart ser man den ikke, så virker den helt sort, men når man tager den, når lyset fanger den, så kan man se, at der er også et eller andet, og det skulle også gøre den endnu mere speciel. Det ser meget specielt ud, og så kan jeg enormt godt lide, at perlen heroppe ved... Klokken 12, eller det kommer an på, man drejer kransen selvfølgelig, men oppe i klokken 12 er sådan cremefarvet, ikke? Ja, den er også det er virkelig, ja, det er virkelig et dejligt ord. Ja, for søren da. Nå, men Allan, kunne vi ikke starte med starten? Jeg er glad for uger, fordi jeg synes, at det kan så meget. Og der, det er den der teknik, der ligger, og urværket, og alle de forskellige mærker, og så man kan jo... Man kan jo gå på jagt, og så er der 99% bliver kasseret, fordi det falder ikke ind, men så er det lige præcis det der, og lige præcis det der. Og det synes jeg er enormt spændende, det der med, at man kan samle ure, og noget af det kan selvfølgelig godt blive meget dyrt, og noget af det behøver ikke at være så dyrt. Altså mit første ur, jeg fik af min kone i 95, hvor vi blev gift, det var mit morgenur, og det er et der købt Ilums bolighus. Og det er jo ikke et mekanisk ur, det er jo et batteriur. Men jeg var i Vietnam her for et års tid siden, der havde jeg det her på, for jeg tænkte, det kan jeg bare gå med. Jeg kan selvfølgelig gå i vandet med det, men jeg skal ikke være bange for, at der er nogen, der giver mig et hak i turen og stjæler mit ur. Så ikke fordi der er ikke så meget kriminalitet i Vietnam, men det var et godt ur at rejse med, for det, så det har en masse minder. Både det at være i Vietnam, men også det, at min kone, der har valgt det her til mig. Det er jo også noget af det, der ved ordentligt ved ure, ikke? Det er jo det der med, at man... Ja. At det er sådan nogle milepæle. Meget af det historie. Ja. Kan du lige prøve at beskrive det? For det er ret specielt ur, ikke? Altså, jo, det ser meget specielt ud. Det, jeg godt kan lide ved det, der, det ser jo vintage-agtigt ud, fordi det er den der cremeblå, brune cremefarve. Så det gør det sådan lidt old school, ikke? Ja. Og så også selve udformningen af kassen. At den har de der heroppe, det er jo også sådan... Og størrelsen, og brun rem og sådan, så det kunne... Ligner sådan et ur, man kunne have fået sin morfar eller et arvestykke, ikke? Jo, det gør det. Det er det, der gør det lidt sjovt, synes jeg. Altså nede ved hvad siger man, Mads? Underkassen og overkassen? Altså nede ved klokken 6 og klokken 12? Er det sådan lidt riflet? Kan man kalde det? Ja. Hvad det så ikke er i siderne? Og så er der... Er det et fossil? Fossil, ja. Fossil. Ur, og så er der store, sorte tal rundt. Arabiske tal. Og så, er der i midten, det er svært at forklare, men der er, det er som om, at er det ikke sådan en smukt udsmykket logo nærmest, som, som ligesom træder frem i skiven. Ja. Det ser ret specielt ud, faktisk. Og jeg tror, logoet, er det ikke noget med noget luftballon, eller noget luftskib? Eller jo, det kunne du faktisk godt ligne, jo. Men er det bare stål, det der? Det er bare en globus eller et eller andet med noget, ikke? Ja. Undskyld. Jamen, det er bare stål, fordi det ser noget patineret ud, sådan også, altså som om det har taget noget farve. Ja, det ser meget passioneret ud, ja. Nå, sådan har det hele tiden været. Det, sådan er det fra starten af. Okay. Jeg tror, det er oxideret, tror du ikke? Det er jo... En stålting, som bliver sådan lidt oxideret. Ja, men det er meget specielt. Så det var sådan det, der startede. Det der har jeg gået meget med at være meget glad for. Så det er de første sådan... Det er mit første ur, jeg fået min kone i 95, ikke? Ja. Og hvad hun fik i morgengave, det vil jeg ikke fortælle om. Nej. Det er... Hun fik ikke noget, der var så stor værdi som det her ur. Men det starter simpelthen interessen? Nej, ikke rigtigt, men så går man jo med ur. Og så var jeg gik jeg på Strøget en dag, og så jeg det her Carrera Tag Heuer, som er sådan et raceur, man kan se, når de kører Le Mans, og de kører motorløb og sådan noget. Så står der de der Tag Heuer og sådan noget. Ikke? Sådan, så, og så tænkte jeg, hold da fest, hvor er det bare et smukt ur. Ikke? Hvor er det bare rent, og hvor er det bare fint, og hvor er det bare godt.
Og så spurgte jeg, hvad det kostede, og jeg var ved at falde ned af stolen, fordi det var, jeg synes, det var meget, meget dyrt. Og så købte jeg det. og det viser sig, at det har ikke været så dyrt igen. Men historie kender man jo godt men, for sig men, selv. Men det, jeg jo gjorde, det var, at jeg var så heldig, at jeg fik noget rabat af den her urmand. Så det, jeg har givet for uret, kontra det, jeg kan få det i dag, der tror jeg, jeg kan tjene et par tusind på det. Så den holder altså prisen. Ja. Og det mest mærkelige ved det var, at inden jeg begyndte at samle på ure, der var jeg ved at sælge det her. Og men vedkommende sprang fra, og nu er jeg glad, fordi det er da meget heldigt. En samling består også af ens første ure. Så hvis man ikke, altså det, jeg ville være ked af, hvis jeg ikke havde mit første ure, jeg rigtig købte. Ikke? Det har jeg nu. Jeg er meget enig. Altså, jeg har jo desværre ikke mit første sådan rigtige ure mere. Nej. Som jeg, det har du handlet eller videre? Ja, eller? Det røg ind i, fordi så vil jeg gerne have noget andet, som så var dyrere, så røg det ind i hallen. Og det kan jeg da godt have mig over i dag. Ja. Det var et IWC Pilot. Ja. Dejlige ure, ikke? Jo. Klassisk. Ja, det er det. Og så havde det historien. Kronograf. Ja, jamen, altså, ure er jo også historie, og det er det, der er så, det der er så sjovt. Det ikke? Er altså, i høj grad historie. Ja. Skal vi lige prøve at forklare den her... Hvornår er den fra, siger du cirka? Den er fra... Jeg lavede en film, der hedder Carles Kabale, som jeg er meget glad for. Og der er den der... Det er fra 2007. Så det er simpelthen i forbindelse med filmen, at du købte? Jeg ikke rigtig på den måde, men det er for det år, hvor jeg lavede den her film. Ja, okay. Der er det uret helt nyt, og jeg kan huske, at jeg havde det på optagelse, så jeg kunne slet ikke finde ud af, hvad jeg skulle gemme det. Skal jeg gemme det nede i min støvle, eller i garderoben, eller jeg kan jo ikke have det på, og sådan noget. Så det var sådan lidt, jeg var meget... Ja, så det er også bundet op på en historie med en dansk film, som jeg holder meget af. Så 2007. Det er et klassisk ur med sort skive og kronograf og... Og hvide teamindex. Ja. Og igen, der findes jo classic. 10.000 millioner af de der Tag Heuer ure, og der er mange af dem, jeg ikke vil købe eller have noget med at gøre. Men det der, synes jeg bare er rigtig, rigtig smukt. Det er super, super rent. Super rent og flot. Jeg må bare sige, det der, det er helt klart det, der sådan fangede mig først, i det, du havde liggende. Ja, okay. Ingen tvivl om det. Jeg synes, det er fantastisk flot. Jamen, det er virkelig, det er virkelig flot. Og det er stilet også og rent, ikke? Ja. Jeg har nogle gange, nu bliver en lille smule detaljeret, men det gør vel ikke noget, det er en urpodcast. Jeg har jo nogle gange lidt stramt med datoen, der sidder i det her tilfælde mellem klokken 4 og klokken 5. Altså, jeg synes, det giver sådan en... Men den redder den også her, han har sagt, også fordi, at det går meget ind i skiven, datoen. Ja. Fordi den er den sort baggrund, ikke? Ja. Og så æder man den ligesom på en eller anden måde. Ja. Jeg har kigget meget på det, der hedder et Chopard Alpine Eagle, og der har også datoen her, men det er det samme, fordi at baggrunden går i et med skiven, så er det som om, at så æder man den lidt mere på en eller anden måde. Ja, men jeg har også noget derhjemme, der har et Cetina DS1, hvor det også dato mellem 4 og 5. Men, så flyder en. Som flyder helt ind. Ja. Det kan sagtens lade sig gøre, men der er godt nok også nogle steder, hvor de gjort skidt. Jamen det er jo det, nogle gange, så bliver det sådan en, hvad er det dernede, ikke? Ja. Altså hvor det var ligesom ikke, der er bare ikke... Men det er også hurtigt i urverdenen, at man bliver noget konservativ. Altså nye ting i urverdenen, puha. Ja, det er jo ikke engang løgn. Den er hård. Altså klokken 3 og klokken 6, det er okay. Ja. Men året er jo meget hårdt for uger, ikke? Fordi vi kasserer jo lynhurtigt, ikke? Jo. Altså det er jo, man kigger, og så mærker man, så skal man føle det, man skal mærke remmen, man skal mærke, hvor tung det er og sådan noget, ikke? Og så tredje trit der, så tager man det på håndledet, ikke? Og så begynder man at mærke kæden, eller remmen, og det hele, og hvordan er det at have på, ikke? Og de tre ting skal jo passe sammen, ikke? Ja. Og det er jo, og når det går op i en større enhed, så er det bare fantastisk. Men det er jo sådan en, jeg synes virkelig, sådan en kernepunkt, som urkøber, ursamler, det er jo det der med, altså, man kan se billeder, man kan blive forelsket, man kan synes, at man kan lide historien, man bliver jo simpelthen nødt til at huske på at gå ned og prøve det, ikke? Ja, for pokker. Altså, fordi det er jo ligesom, det gør bare en kæmpe forskel. Det er ikke, det er ikke få gange, hvor jeg har været små forelsket, og så går ned og så... Nej, så passer det ikke alligevel. Ja. Jamen, et eller andet, der gør det, ikke? Det er noget med størrelsen, eller... Jo, men også, som du siger, jeg synes det også, det er vigtigt. Man kan selvfølgelig bare skifte en rem eller noget, men jeg synes, at det må da gerne spille... Fra start af. Det der meningen, uret skal have på, eller hvad skal den, ikke? Så kan man jo så skifte efterfølgende. Men der er mange niveauer i det, ikke? Meget. Kan du mærke en udvikling sådan i din smag eller over tid? Altså, personligt er jeg ikke gået fra, for jeg kan stadig godt lide sportsure, men der er helt klart en forskel. Nu er jeg meget, for tiden i hvert fald, på dressure. Ja. Altså, og så meget clean. Men jeg synes også, jeg rykker mig hele tiden. Altså, jeg har gjort noget ud af ligesom at have en...
sort læderrem, en brun, ikke? Og gummirem, og stålrem, og jubilee, og sådan noget. Så det vil sige... Noget at skifte med. Ja, altså, lænkerne og det der forskellige, har forskellige farveudtryk, ikke? Og forskellige materiale. Det jeg godt kunne se, jeg kunne godt tænke mig noget, hvor jeg kan se mit urværk bag i. Det kan være, det bliver det næste. Jeg kunne godt tænke mig at kunne kigge ind i et urværk. Åben bagkasse. Ja, og jeg kunne også godt tænke mig måske et rigtigt sådan herre dressur. Ja. Der er mange ønsker. Er der et drømmeur sådan inden for det mulige kunst, han har sagt? Er der et sådan, eller er det en bred vifte af forskellige, du godt kunne tænke dig? Jeg vil sige, at jeg er meget vild med Rolex-ure, ikke? Ja. Så jeg har kigget på en Erking. Det kunne være måske, det blev det næste. Ikke? Som men, er den nye udgave? Der, så den nye, lige... den der hedder 05, startede med den gamle, den hedder 5, og så 10 og 15. Præcis, ikke? Ja. Det er jo det, på skiven der. Til, ja. Det er lavet til piloter, ikke? Og det er et meget fint ure. Jeg tror, at det også kom sig af, at jeg var så heldig, at jeg vil gerne have et ur, som jeg kunne bære til premieren på min seneste spillefilm, hvor jeg har en lille god birolle i De Forbandede År 2. Ja. Og der kommer den her GMT Master 2 ind i billedet, som er meget klassisk. Ikke? Altså Pepsi, som ikke? De fleste lytter nok vil genkende til. Som jeg er meget, meget, meget glad for. Jeg havde en cola på et tidspunkt, som er sort og rød, som jeg solgte, som jeg ikke var så glad for. Jeg har også haft nogle andre ure. Jeg har handlet en del. Men jeg synes nogle gange, så rammer jeg noget, hvor jeg siger, det er færdigt. Altså, det her ur er et færdigt ur. Ja. Og jeg vil altid elske det og bære det og holde af det og patinere det og gå med det, for jeg går med mine ure. Så det er sådan, det her, det er... Jeg har haft nogle andre ure, som også har været den her liga, men hvor jeg synes, at så var det bare helt rigtigt. Men jeg kan også godt lide historien. Jeg kan godt lide det her GMT-historie. Jeg synes, det er en dejlig historie. Jeg kan godt lide Soppens historie. Jeg er fuldstændig vanvittig vild med Panerai. Det kan vi jo komme ind på om lidt. Ja, helt klart. Men, hvis jeg lige må også den her GMT. Det er lidt sjovt. Vi er jo lidt urbrødre, fordi vi har jo CQ sammen. Jeg har også sådan en Pepsi der. Ikke? Okay. Og jeg har det som med Pepsi'en her, som er fra 18, tror jeg, kom den her udgave. Det er muligt, der jeg ved ikke, om de har opdateret noget værk og noget her med sidst. Men i hvert fald kom den her frem i 18. Ikke? Og jeg vil bare sige, selvom jeg prøver... og bevæge mig lidt væk fra Rolex. Eller det gør jeg sådan set. Jeg kigger meget sjældent på Rolex efterhånden, men jeg har ikke noget imod Rolex, skal lige sige. Men jeg vil så sige, hvis jeg sådan... Det er en sjov diskussion nogle gange blandt urnørder, det er jo one watch only. Hvad skulle det så være for net? Ja. Og der må jeg nok sige, i min samling i hvert fald, der peger pilen lidt på det Pepsi der, ikke? For det kan bare det hele. Ja. Ja. Altså, jeg vil sige, et ur, som også er totalt ikonisk, og som måske endnu mere ikonisk, i hvert fald det samme, det er jo Omega Speedmaster Moonwatch. Og det her er jo et ekstremt flot ur. Det går man aldrig... De producerer stadigvæk i dag, det ser sådan her ud. Og det her er så et gammelt et af slagsen, det er fra 1977. Wow. Og det betyder meget for mig, fordi det var der... Der er du et år, Brian. Kom man lige i tanke om det? Ja, da du er et år, ja. Og de er ved at skifte blæ i Silkeborg, for der er du fra. Ja. Ikke? Ja, jeg tror, jeg så dig, fordi der stod jeg jo på vandski på Silkeborgsøen. Det så gjorde tænkte, du nemlig. Se den familie der, de ligger og skifter ham der på badebroen der. Det var dig, Brian. Så fra 1977, det er mig og Charlie året, og det her ur er et fantastisk dejligt ur. Som er fuldstændig vildt. Som jeg synes, som samler på ure, så bliver man nødt til at have et Omega Moonwatch. Har du et Omega Moonwatch? Det var det en dejlig historie? Har du sådan et, Brian? Det har jeg ikke, men jeg synes ikke på, at jeg får det på et tidspunkt. Vi har snakket faktisk, da vi havde Frederik Silius her i podcasten. Der snakkede vi faktisk om, at altså, det er sådan et ur, sådan en, om ikke en vær, så i hvert fald rigtig mange ure samler, de kommer omkring på et eller andet tidspunkt. Ja, ikke? Det er så smukt. Ingen tvivl. Fordi designet og plexiglas er bare helt rigtigt. Ikke? Det er de spiller. Det er, det er et rigtig, rigtig dejligt ur. Jeg er meget, meget glad for det ur. Og i øvrigt, meget Charlie, altså... Jeg genså den for kort tid siden, hvor er det bare, altså nu er jeg så i Borgen, så hvor er det bare en god film, hvor er det bare sjovt. Du er ikke fornærmet over, at jeg startede med at råbe bunderøv. Ej, du kan gøre det på en meget summerende måde. Åh, det er godt. Bunderøv. Bunderøv. Ja, det er godt. Ja. Mads, har du sådan et go-to? Nej, men altså sådan et, hvor du siger, det er ligesom en krans og sådan et eller andet i din samling.
Ja, det har jeg har min Omega Aquaterra. Okay. Ja, det er også 15.000 skønt, gavl, fantastisk. Som også jeg købte, gammel, da jeg blev udlært urmager. Ah, det er dejligt ur. Det er også meget, og meget det hænger smuk. Bare fast. Jeg synes, det er og det er også, blev også produceret i nærmest 40'erne eller 50'erne eller sådan noget. Ikke? Og, jo, dengang. Meget, helt tilbage. Aquaterra er forholdsvis ny. Okay. Og 15.000 gavs, det er jo Omegas første ur med antimagnetisk urværk i. Ja, Og det fangede mig bare. Altså, det, nu er det ikke med. Fantastisk ur. Ja. Altså, jeg vil bare sige, det her, det vokser lige stille på mig. Altså, jeg har faktisk haft lidt, jeg prøver at være så ærlig som muligt i den her podcast. Jeg har faktisk været, jeg har i mange år haft sådan det der Speedmaster, sådan lidt, det ved jeg ikke. Jeg synes, og også fordi det lavede så utallige variationer og udgaver, jeg tænkte sådan lidt, stop nu, agtigt. Der er mange. Men altså, jeg må bare sige, den klassiske her, og, altså design, altså, det er bare så rent, det er bare så godt. Ja, og kassens udformning, og at man formår, nu skal vi ikke tage den snak, nu nævner jeg alligevel, den her Swatch Omega Co-op her, hvad fanden det var. Ja. Men altså, man får på sådan et, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men fornærmer ikke nogen ved at sige plastikur. Altså, det kan være ganske glimrende, men altså, man formår, altså kassen gør jo bare, det ser bare lækkert ud. Ja. Det ser bare helt vildt lækkert ud. Helt vildt. Og designet er bare, altså, det er helt vildt. Og det er jo også, altså, hvis man tager den der diskussion med, hvad var den første kronograf og alle de her ting. Men det er jo bare sådan, så at Omega var de første, der puttede takometret ud på en krans. Ja. I stedet for på skiven. Aha. Ja. Og det er var det ikke NASA, som udskrev en konkurrence om, hvem der skulle have, når de skulle på månen, ikke? Jo. De første i 69. Og så vandt Omega, fordi det kunne det hele. Så når man kigger på de første folk, så har de jo det der på. Ja, jamen, det er jo helt utroligt, mand. The Moonwatch, du. Det er The Moonwatch, så det er en god historie. Og hvor og det her fra 77? Det er fra 77. Det er det, der er lidt sjovt, ikke? Jo. Og det står jo. Finde dem altså. Så fint. Altså, der er jo ikke en overgang, du ikke kan finde det ur i efterhånden. Altså, præ-immun er måske svært, men alt efter, det ses jo altså, så mange steder. Og det er fantastisk ur, ikke? Jo. Og kluen gjorde det jo bare til allemandsret. Nu nævnte du lige selv Panerai. Skal vi lige omkring den også? Du har jo været så flink at tage nogle forskellige ure med. Det er jo en ordentlig krydder jo til min lille barnearm jo. Men det er jeg lidt ligeglad med. Jeg holder meget af det. Jeg synes, det er stort og tungt og voldsomt. Og en sjov historie, det er et italiensk ur. Og faktisk et italiensk dykkerur fra Firenze. 1800, slutningen af 1800-tallet. Ja. Er der en lille butik, som bare laver meget lidt ure. Og så får de en ordre fra de italienske militær. Dykkermilitær. Og så begynder de at producere til dem med stor succes. Og en historie går på, at der var nogen for ikke så lang tid siden, der havde fundet et par i en kasse på et fransk loppemarked. Og der lå nogle af de første, jeg tror 1000 uger, det var så et af dem. Og det blev solgt for en million eller et eller andet. Ikke? Altså, de blev restaureret og blev solgt for rigtig, rigtig mange penge, for de havde de der første. Wow. Så men historien er også, at Sylvester Stallone, han er i Italien og skal lave et eller andet, og der er han inde og ser sådan et stort ur, og tager det på, og siger, er der nogen amerikanske skuespillere, der har haft det her på en film? Det er der ikke. Så siger han, så vil jeg gerne købe 10 af de her ure, og jeg vil gerne have det på i min næste film. Er det ikke lidt jo, jeg kan ikke huske, om det er Daylight eller hvad. Og så... Så køber han det og giver det til sine venner, og det får hele firmaet til at eksplodere og bliver et meget, meget stort firma, som det er i dag. Så det har sådan en sjov historie med, at en berømthed kan have det på, og så er der mange, der følger efter og synes, det er fedt. Men det er bare et rigtig, rigtig godt ur. Ja, det er fedt. Det her de er store, med, ikke? Det her, men det skal de jo lige. Enormt store. Man trækker det op og sådan noget. Ikke? Og det er kæmpe kroner også. Det, jeg lægger mærke til, det er jo, at det ikke er en Luminor, men en Radiomir. Ja, det er Radiomir. Prøv lige at forklare lige den, Mads. Jamen, Luminor har jo den her store, som i dag er ikonisk, den her kronebeskyttelse, hvor det har Radiomir ikke. Den har en almindelig krone, lad os sige sådan, uden crown guards. Ja. Og der er det jo bare i dag, der de fleste, de ser jo, at et Panerai-ur, jamen, så er der crown guard på. Ja. Og helt historisk set er det ikke korrekt. Der er det ret okay. Men radiomeren. Historisk set er det altså også de her, manglende horn, han har sagt. Ja. Hvad man kalder den her? Det er jo sådan lommeurs-agtig. Ja, det er jo, og det var det, jeg startede med. Det er jo bare et lommeur, der blev lavet om til at rempe. Og sådan har det været også, altså, hvis du spørger os,
alle andre mærker stort set, der findes. Så har de lavet et lommeur, og så puttede de bare rem på, og så havde man et armbåndsur. Ja. Og i starten, der var det der radioaktivt, det der, men, og der sad jo nogen på fabrikken dernede, og de suttede både på det ene og det andet, og sådan noget, ikke? Så der var meget stor dødelighed, ikke? Det fandt man ud af. Det var ikke så smart. Altså, det var ikke så smart. Det var også det, det, også det de er navngivet efter, ikke? Ja. Radio Mir. Ja, Radio Mir selvfølgelig. Det er radioaktivt. Det er radioaktivt. Nu bruger man noget andet, ikke? Men, ja, det er jo helt klassisk, helt sort skive, og så med lumen rundt med 12, 3 og 6, ikke? Jo. Og så sekundviseren ved klokken 9. Helt rent. Ja. Helt smukt. Men Allan, nu kan jeg jo huske, du nævnte, at du egentlig kigger måske lidt dressur. Kunne godt tænke dig den vej, måske. Hmm. Og Mads, jeg ved, du har måske noget, du gerne vil sælge der. Jamen, altid. Jeg har taget en... I øvrigt, Mads, var det smukt, at Stallone er... må være ambassadør for Panerai, du er ambassadør for Glashytte. Ja, tak. Altså, ja. Kollega ambassadør med Silvester Stallone. Vi kender hinanden godt. Ja, jeg kender hinanden godt. Men den her Panomatic Lunar har jeg jo taget med. Det ved jeg jo, at Allan... Nej, det er lækkert, du. Du har en lille forkærlighed for den. Nej, det er meget smukt. Kan du ikke fortælle lidt om designet her, Mads? Det er jo noget specielt. Det er jo meget... Det er jo Glashytte. Byen har taget det her til, så især to mærker stikker ud, når man kigger på designet, fordi de har... Ja, decentreret viseren og gjort mere plads til månefasen. Det store panoramadate går igen her. Og det er jo specielt den her Panomatic, og så selvfølgelig Lange 1, hvor man har det design her. Og det er jo et fantastisk lækkert ur i min verden. Og jeg synes især den skive her, som er sådan en oksgrå sunburst. Meget smukt. Meget, meget, meget flot ur. Fantastisk flot ur. Altså det, der jo er, som fucker mig op en lille smule, når man kigger på sådan et ur her, det er jo, at det burde ikke, altså øjet burde ikke få ro på en eller anden måde. Nej. Altså det er lidt naturstridigt, at det er så roligt en skive. Ja. Fordi, jeg ser, at jeg kan se det, men kære lytter, altså det, ja, det er det centrale skive nærmest, altså selve time, hvad hedder det, timeindeks. Ja, ja. Og så er der sekund, så skiven er ligesom halvvejs op i timeskiven, men man går også halvvejs udenover. Ja, jeg forklarer det ikke særlig godt, kan jeg høre. Jamen, det er svært at beskrive pænt. Ja, det er det nemlig. Og ved klokken 4 er så panoramadatoen, og ved klokken 2 er månefasen. Så det lyder og er jo rodet, ja. Og det er det så bare ikke alligevel. Nej. Fordi at designet, at der er bare tænkt så meget over det, ikke? Og det er noget med, at man kan tegne en trekant hen over skiven, og så står ting bare fuldstændig aligned alligevel. Ja. Og så noget, som du også snakker om, Allan, sagt, kan man jo sige, der er åben bagkasse her til en stor guldmedalje. Ikke? Det er et meget smukt værk. Og en balancebro, som er udsmykket virkelig, virkelig smukt. Jamen, og det er jo, hos Glashytte, der har de jo 4 gravører. Og de sidder alle sammen, alle 4 sidder og graverer alt, hvad der er graveret. Okay. Glashytte original. De har kun 4 gravører, yes. Til alle deres ure. Til alle deres ure, og de laver lige trangt, er det 10.000 ure om året. Så skal graveres. Der skal nu graveres noget. Jeg har faktisk været nede at besøge Glashytte original, nede på fabrikken. Ja. Og det er ret fascinerende, fordi at det er jo sådan bygget op, og det er det måske hos mange urefabrikanter, det ved jeg ikke, men at man nede i stueplan, der er det sådan... Det ligner sådan nogle, det er jo kedeldragter, men altså det er sådan nogle, ja, virkelig arbejdstøj, ikke? Og der laver man ikke bare skruer og så videre helt grundlæggende, der laver man lidt ligesom også værktøjet, til man nu skal bruge. Ja. Så det er virkelig, der går gutter rundt som virkelig sådan en fabriksagtig feeling. Og så jo mere man kommer op i huset, så laver man så mere og mere komplicerede ting, og øverst, der sidder garanteret de 4 gutter, eller gutinder, gravører, og så de der, ja sikkert, jeg ved ikke, om de er specialuddannede, men det har været mange år, men altså også urmager og samler de limiterede og special editions. Ikke? Ja. Så på den måde, så går man ligesom op, og så bliver det hele mere kompliceret. Det synes jeg er meget smukt. Også, at hvis man så laver en fejl øverst, jamen, så går den fejl jo ligesom igennem hele huset, så skal man ligesom starte forfra. Ja. Så det er jo betydning, når man ligesom laver fejl, så skal der flere og flere ind over igen. Det er også det, der er fascinerende ved et mærke som Glashytte generelt, det er, at de laver 95-97% af alle tingene selv. Ikke? Og det er det. Og det er det, man kalder en manufaktør, hvis du er i Schweiz. Ja. Nu er vi i Tyskland. Men hvordan er det, for at man kan få lov at skrive Glashytte på skiven her, så er der et eller andet procentdel, der skal laves in-house, ikke? Altså, eller er det hele simpelthen? Jeg mener, det er en procentdel. Jeg mener, det er noget, hvor de er baseret og får deres dele fra.
Aha, på den måde. Fordi det er jo, der er, jeg kan ikke, er det 3 eller 4, 5 mærker måske, der faktisk må bruge navnet Glashytte og vise det på skiven. Okay. Og de har jo nogle andre krav, fordi, også fordi de er en del af EU. Så de har nogle helt andre krav til produktion og så videre, end for eksempel man har i Schweiz. Så de mener jo selv, at det er German made, er et højere kvalitetsstempel, end hvis der står Swiss made. Nej, hvor sjovt. Okay, det er ny viden for mig. Okay. Fordi de mener, der er flere restriktioner på det. Ja, lige fuldstændig. Det var sjovt. De har en masse regler, de skal følge, som man ikke skal i Schweiz. Aha. Altså, hvis man får muligheden og har lysten, altså Glashytte er virkelig et besøg værd. Ja, det er meget, meget lækkert, du må være. Ja, også det, men også bare byen som sådan er jo... Altså, der sker intet. Der sker ingenting. Der bor, hvad, 1.500 mennesker? Ja, jeg tror, det er 2.500. 2.500 mennesker? Og der er hvad? Skal vi sige, 2.000 er bare arbejder nu? Det er ret vildt og meget sjovt, men der er virkelig ikke noget at se andet end de her urhuse. Der er et museum. Ja, det er der. Der er et urmuseum. Ja. Men hvis man vil over kigge indenfor, så er det altså en oplevelse. Det er ikke noget dårligt at ønske, den her. Ja. Jamen, jeg kan gerne trykke dig i hånden. Nu må lige snakke med Mads om, hvad du kan få den for. Og jeg har jo helt glemt, det er jo ellers kutyme her i podcast. Man skal jo lige høre, hvad har du om håndledet? Jamen, jeg har en Saxonia. Ja, det passer ikke. Det passer slet ikke, det jeg siger. Nej, jeg har en 60's. Den er fra Saxen, ikke? Ja, jeg har en Glashytte 60's med en isblå skive. De her, de laves jo i... Er den, de kalder Glacier? Ja, de laves jo hvert år, så laver de en ny farve. Så de har været i grøn og orange, og så den seneste var den her Glacier. Som er noget mere understated end de to første, vil jeg sige. Ja. Den så grønne, og specielt den, det skal man kalde det, rød-orange sol, hvad skal man kalde det? Ja, lige præcis. Er jo en vild skive, ikke? Vild skive. Der sker rigtig meget. Ja. Her der er vi gået lidt mere clean til værks, vil jeg sige. Ja, flot. Det er meget, meget smuk skive. Den har jo man tænker jo, ferie, Middelhav, strand. Ja. Og så hedder den her Glacier. Så det er jo selvfølgelig lidt modskive. Ja. Men den er virkelig... den er fantastisk. Og igen, jamen, glasbagkasse til et fantastisk flot urværk. Ja. Wow. Altså, jeg må sige, jeg bliver mere og mere til sådan noget. Altså, der, kære lytter, det er jo time only. Der er ingen dato. Der er 11, 12, 3, 6 og 9. Og så står der bare Glashytte Original og Glashytte ISA, altså N Saxen. That's it. Det er et super ur. En super smuk ur. Hvad er størrelsen, undskyld, Mads? 39. Ja, god størrelse. Det ligner ikke 39, vel? Nej, men det er jo faktisk generelt, så laver de jo relativt store ure. Ja, det gør de faktisk. Man kan tage den, som vi kiggede på lige før, Panomatic. Det er jo en 40. Det ligner det heller ikke. Nej, det gør det. Nej, det ligner det virkelig ikke. Jeg kan også godt lide, det er så smalt værket her, ikke? Altså, det er smalt ur. Det er super lækkert. Det er et sindssygt nydeligt ur. Jeg kan lige få lov til det. De her, det har simpelthen været en fornøjelse. Allan, her på Falderæbet, er der... Hvad er der udkig? Går du og kigger lidt på noget for tiden, eller er der lidt ro på samlingen, eller er der noget... Aldrig ro på samlingen. Der er altid... altså, jeg bruger tid hver dag på at kigge på nettet, på at kigge på uger, og følge lidt med, og se, hvor min egen samling er henne, og se, hvad andre går op i. Og, så det er sådan en jeg synes, det er hyggeligt, og det er dejligt, og det er skægt at se, men det er også skægt at se, hvor der kommer nye ting og sådan noget, ikke? Og der er nogen, altså der er jo mange fantastiske urmærker. Jeg vil sige Patek Philippe, som jo er meget ikonisk og sådan noget, ikke? Men jeg tror ikke, jeg kommer til at gå den vej nogensinde, også fordi det bliver ligesom, det udelukker. Jeg kunne godt købe noget af det, men det udelukker også en samling. Min samling vil blive meget, meget mindre. Mm. Det vil måske blive til 2 uger eller 1 uge, hvis jeg skal have Patek Philippe. Ikke? Og jeg vil hellere have ret mange uger, så jeg hele tiden kan skifte mellem min læderrem, gummirem, min sorte, min brune, min kæde, min jubilee, et eller andet. Ikke? Og nu har jeg taget nogen med i dag, men jeg har lidt flere uger, som også er meget, meget dejlige og noget, jeg har samlet mig til. Altså, det jeg godt kan lide, jeg kan godt lide jagten, jeg kan godt lide at gøre det perfekt. Jeg har haft en Daytona, som jo er ikonisk, som jeg skilte mig af med. Og det er jeg ikke utilfreds med, at jeg gjorde. Jeg har haft den der Hulken, Rolex, den har jeg også skilt mig af med. Jeg har haft en Cola. Men det er, fordi jeg raffinerer. Jeg skal ramme det, der er en 100%'er.
Og det synes jeg, nogle af dem, der er nu, det er altså Seedrilleren, Soppen, GMT'en, Moonwatch, Tyke Højer, Panerajen, det er 100%. Og også Glashytte er en 100%, fordi den er smuk. Så de bliver der ligesom. Ja. Og det vil sige, så gør det også svært, fordi det, jeg kan ikke begynde at omveksle det til nogle penge. Det vil sige, jeg skal jo tjene nogle nye penge, eller gøre noget andet, eller finde ud af, hvad kan jeg gøre? Ja. Og hvad har jeg lyst til at gøre? Ikke? Men meget af det, jeg gør med min samling, det er jo også, at jeg ved, at den har en værdi. Det vil sige, at det er jo også, altså, i stedet for måske, man putter meget ind på en pensionsopsparing, ikke? Så vælger jeg at være alternativt investor, kan man sige. Ikke? Jeg gør noget, der er lidt anderledes måske. Ikke? Ja. Så det er jo også en beskyttelse af mine penge forhåbentlig, hvis jeg vælger rigtigt og får de rigtige urmærker, og hvis jeg ligesom har noget, som er interessant for andre mennesker fremadrettet. Ikke? Fordi de her uger, når jeg engang ikke er her mere, så lever de her uger jo videre. Ikke? Ja. Det er jo ikke sikkert, det kan være, at de bliver solgt til andre, kommer videre ud, og så er der andre, der får glæde af dem og siger, jeg har set det her, det er... Det er næsten 100 år gammelt, eller ikke? Det er jo fantastisk, ikke? Så det er jo det er ligesom det. Men jeg er meget enig, altså det er jo også sådan, jeg tænker på det. Altså jeg synes jo sagtens, man kan koble de to ting, netop ligesom at tænke lidt, om ikke investeringsmæssigt, så i hvert fald, okay, det er fint nok lige at tjekke, hvor kan jeg gå hen, hvor jeg føler mig nogenlunde sikker i mausen over at give så relativt mange penge i forhold til, hvad man har rut med, ikke? Altså man kan jo godt... Jo. Ingen nævning, ingen glemt, men find mærker, hvor du er sikker på, at der ryger en 30-40%, når du går ud af urmageren, ikke? Og det er jo sådan noget, altså omvendt, hvis var det eneste ur, jeg vil have? Jamen, ja, så må så man gøre det, noget, det. Ja, ja. Ja, det men, det. Men når man nu har valgt at samle og sådan, så synes jeg sådan set, det er meget rart også lige at research på den del. Nemlig. Og så kan lortet gå ned, og så kan man jo være, at man brænder en anden alligevel. Det kan man jo så ikke vide, men altså... Men jeg tror også på, at den der her nu, altså investering er jo også, at man er jo ikke... Det gør man altså ikke over en dag eller en måned. Man gør det over mange år. Mm. Og det her, altså det her soppen her, ikke? Altså det har jeg ikke givet så meget for, men jeg har også haft det i 14 år eller sådan noget. Ja, ikke? Ja. Og det er klart, det er meget mere værdi nu. Og det kan da godt være, at den bremser lidt op, men hvis du køber et ur nu, altså det er også klart, hvis du køber et glashytte nu, og så er det klart, at så kan det godt være, at du ikke kan gå ud med det samme og sælge det. Men man skal hele tiden tænke på, at de producerer 1000 uger. De mennesker skal jo også have nogle prisstigninger. Det ur kan jo ikke blive produceret for de samme penge om 5 år. Mm, det kan jo ikke lade sig gøre. Fordi der er jo, sådan er det jo. Ja. Det er jo håndværk, det her. Ikke? Det, er jo, det er jo ikke masseproduceret et eller andet. Det er jo håndværk, og der sidder nogle mennesker, som også skal have løn, som har en stor uddannelse, og det er jo det. Det er jo også, hvad er definitionen af kunst? Ja, altså, det er det. Tager du ud den? Det som især glashytte laver, eller lange Patek, det er jo sindssygt flot. Det er, hvor går du ned til, jamen, Rolex er et godt eksempel, altså, der er masse producerer, simpelthen så mange uger. Ja. Omega, altså, de kan jo ikke det samme. Men jeg synes, at der er mange uger, der er bedre end Rolex, og som har bedre værk, og glashytte er måske et bedre værk, end der sidder i Rolex, det er mere håndværk måske, ikke? Men det, man kører ind i, når man kører et shop eller andet, så kører du ind i en historie, ikke? Som jeg synes også er fantastisk. Ja, jamen, så det er også, hvad kan man lide, ikke? Altså, Blancpain, jeg har også en Blancpain fra 1960, den har jeg svært ikke med i dag, men den er outstanding fantastisk, og jeg købte mig ind i en historie, ikke? Ja, det må altså, man sige. Og det var de første, der lavede drejekransen og sådan noget, ikke? Så man jo, går vel for at være verdens ældste urmærke, ikke? Jo. Altså, det er jo 1735, ikke? Altså, spørger Marcheron om det. Ja, så er der diskussion der. Og det der er, kære lytter og ser, det er jo, som jeg forstod det, Mads, at Macheron hævder dit i ældste urmærke, for det er uafbrudt produktion, mens Blancpain har været, så må sige, lukket ned, ikke? Men mener jeg dokumenterer, at de startede før. Ja. Så det er jo der, ligesom ligger, ikke? Ja. Det er fordi, der Blancpain er registreret urmærke før Macheron er. Aha. Så det er simpelthen bare det. Men så har Vacheron kunne producere ure i alle sine år, hvor det kunne Blancpain ikke helt. Der var lige i 90'erne, tror jeg, der var starten af 90'erne, hvor det gik lidt galt. Okay. Og blev opkøbt af ham her, Jean-Claude Biver, som senere hen blev redningsmand for Hublot og Tyke Højer. Ja. En urtroldmand. Det må man lige. Det er urenes svar på David Beckham eller sådan et eller andet. Ja, præcis. Ja, han er cool.
Det må man give ham. Fornøjelse, de her. Ja, for pokker. Og godt i gad og besøg Watch Me. Vi prøver jo simpelthen her, vi. Jeg prøver jo her hos her i Watch Me, at folk først og fremmest skal hygge sig med det her uafdrag. Og det har været hyggeligt. Jeg har eddermame hygget mig, altså. Det er jeg også. Det var en fornøjelse. Tak fordi I gad, og tak fordi, at du derude gad at lytte med og kigge med. Husk, hvis du har lyttet og gerne vil se nogle billeder på, så er det inde på euroman.dk eller YouTube, at du kan se den her Watch Me-udgave med Mads og Allan. Fornøjelse. Tak fordi I kom. Tak fordi I lyttede. Tak fordi I kiggede. Vi høres. Snakkes. Måske. Skrives ved. Tjøtlo.